April 2007. Helikopteren er på vej mod Nuadchak. En lille bygd i Nordvestgrønland, hvor 87 mennesker lever tæt sammen i små træhuse. Her er en butik, der sælger langtidsholdbar mælk og frosne grøntsager. En kirke, hvor man kan blive døbt, konfirmeret, viet og begravet. Og en skole, der tager sig af bygdens børn. Skolen går til 9. klasse. Herefter er det slut med formel uddannelse i bygden. De voksne mænd arbejder med fangst og fiskeri, som de har gjort det i tusindvis af år, og de forsørger familien. Man får ofte børn i en tidlig alder, og kvinderne passer familien og hjemmet, forarbejder fangsten eller har nogle timers arbejde på byens lille fiskefabrik. Livet her leves traditionelt og i tæt kontakt med naturen, som er både storslået og barsk. Men hvordan er det at være ung her, og hvilke fremtidsperspektiver har man? Grønland er meget andet end storslået natur og traditionel livsstil. Det er også møde med det moderne globale samfunds krav og muligheder. I Grønland er der store generationer af børn og unge, og som ung møder man både mange begrænsninger og mange udfordringer. Jonanuak er 15 år. Hun går i 9. klasse, og det er hendes sidste skoleår i bygden. Hun bor i et toværelseshus med sin far Henrik, hans kone Anak og de to små søskende. Jeg er
Akkaduar akkadum. Där är det i den inte bort. Uavutin inte bort. Uavutin anna inga kyrkjata pappor. Där är det ju inte tarta. Är det inte kunniga att se till inte sanna att bort. I sig och hjärta. I den är det inte att tarta. Ирээчгүн унаггатинги чамми сагаттар муут цаар ассарнер примуссарнер иппасса арнисуппанниумт уа илаангама сикку аярмат уа кингунгама гонер эннерлума атаатам аққалуссамали икиарпаанга кимми Kamutillu aqqissarpai taavul ataatamma qimmi aallumin amma Grønland lider under en markant mangel på uddannet arbejdskraft. Mange grønlændere er arbejdsløse, samtidig med at man er nødt til at tiltrække uddannet arbejdskraft udefra. Man er ofte nødt til at ansætte folk, som er underkvalificerede, eller til at lade ledige stillinger stå ubesat hen. Den er her. Barbara Strøm Baris er oprindelig fra Tyskland og har arbejdet som skoleleder i Nuatschak i 4 år. Da Barbara kom til bygden, havde hun aldrig undervist børn før, og hun taler heller ikke grønlandsk. Alligevel var hun det bedst kvalificerede bud, da der skulle ansættes en ny skoleleder. Og vinduet er for højt. Det er en stige. I kender godt en stige, altså. Ja, hvad er ambitionsniveauet på vores skole? Vi skal undervise børnene sådan til 9. klasses niveau. Vi prøver på at opfylde læringsmålene fra den gode skole, som grønlænder kalder deres nye skolesystem. Problemet er bare, at de fleste bygder mangler uddannede folkeskolelærer, især dobbeltsprogede folkeskolelærer. Barbara er til daglig afhængig af hjælp fra sin kollega Maren Street Mørk, som må oversætte for hende og eleverne, når der er vigtige informationer. Timelæreren Janus Chemnitz Kleis, som normalt bor i Nuuk, taler heller ikke ret meget grønlandsk. Jeg er ikke uddannet folkeskolelærer. Min kollega er ikke uddannet folkeskolelærer. Hun er socialpædagog, men gælder som forskolelærer. Og min timelærer, han er universitetsstuderende i administration fra Nuuk Universitet. Så vi gør vores bedste. Mere kan vi simpelthen ikke gøre. Vi skal jo synge en sang, og det skal være en grønlandsk sang. Skolesystemet i Grønland er formet efter en model, der ligner den danske meget. Barbara og de andre lærere på skolen prøver at forberede eleverne på livet uden for bygden. Et liv med flere valgmuligheder og forskelligartede kompetencer. En undervisning, som det er til, kan være svært at se relevansen af i hverdagen i bygden. Nu er en nok i sin situation, at man kan lade en fri, man kan lade en i svaret, der er altid fedt. Hun ikke har været rødt. Og der er fin hjælp, og der er mig primkamp, og jeg må lade min primkamp, og jeg må have fin pjæsen og kjøkker også. Situationen er ikke, Ne pisser alle sitten päässä on sen nammun uudellus ässä sen nääpä ja Som ung her står man over for valget om at leve det samme liv som ens forældre og bedsteforældre,
eller rejse langt væk fra det, man kender, for at tage en uddannelse og vende sit blik mod verden udenfor. Skridtet væk fra det liv, man kender, er stort og fuld af udfordringer. Særligt, hvis man er vokset op i en lille bygd. Her i Nogatsiak, der er det sådan, at børnene de kan gå i skole indtil 9. klasse. Efter 9. klasse, der skal de flytte og tage 10. klasse i Uummannaq. Og der skal de bo på elevhjem. Hvis de vil på gymnasium bagefter eller på handelsskole, jamen, så skal de flytte endnu længere. Mange af 9. klasse nærmere, så går man om. Eli mangingra kimmukaama nammin nuristessanni taaru nammin piniyttussaallugit nuristussaallugit nammin. Siunissa minaami surifqarlaa aa paatinul surifqarlaa. I Grønland er der jo stadigvæk mange unge, der ikke får en uddannelse. Man har simpelthen ingen chance for at tage en uddannelse, hvis man ikke taler dansk. Og det kan alene gøre, da han opdagede. Da han opdagede, at det også brændte i gangen, skreg han igen. Så blev han klar over et døren til. Mange lærere på de forskellige uddannelsesinstitutioner er danskere. Lærerbøgerne er på dansk. Og, ja, og hvis man tager til Danmark selvfølgelig. Vinduet og lod sig falde ned i mandens arme. Og så besvimede han. Hvad er det? Besvimede. När jag ska rappa när vi har sett rämnit ni och gör det med att där ni kommer. Där var det illa gamla ni än jag gav mig ingen när ni öppar ni det. Så det var gamla ni än jag gav mig ingen som var. Där var det. När du var kakon med att det är sådana som är det ni än gav mig. Är det ni än gav mig? Du har samma mig. Jon Anwar og Line har valgt at tage udfordringen op, og de er nysgerrige på at opleve verden udenfor. De har begge drømme om at få sig en uddannelse. Barbara har skaffet Jon Anwar og Line et 7-års sommerskoleophold i Danmark. Hun håber, at oplevelsen vil forbedre pigernes danskundskaber og give dem en positiv oplevelse af, hvad fremtiden kan byde på. Ikke mindst håber hun på, at det vil give dem mod til at rejse væk fra bygden for at uddanne sig. Aline og Johan Angvok, de har faktisk fra starten af været meget interesseret i at lære dansk og gøre noget ud af det. Og så er de to bedste veninder, fordi så kan de støtte hinanden, hvis de har lidt hjemmevæg. Og det er jo virkelig et kæmpe skridt. Kom fra Nunatsiak til Danmark. Altså Danmark er det næste ting, at så er der langt op på mig. I dag er det også kæsigt dalsen. Hvad er Danmark er det næste? Danmark er det næste, om det er ting, at vi ser det ting, at vi kan. Nu når vi ser ting, at vi ikke kan lide sammen til nyt. Der var det den magge må tage ind i sig endnu, hvis vi det kunne. Det er blevet sommer, og Johan Anwar og Aline er på vej mod Danmark. I Danmark skal de for første gang se træer og opleve at bade i et hav, hvor man ikke fryser ihjel. De skal også opleve storbyliv for første gang, og de skal møde andre unge fra hele verden. Den magerianne sætte ned, at jeg under mig så på mig. Endnu ikke, at jeg synes, at det kunne gå med sig, at det kunne sige, at der var det. Vi er der bare søgt, at jeg synes, at det kunne sætte.
det må jeg sende sjovt. Barbara er taget afsted nogle dage før for at besøge sin datter. Nu venter hun spændt i Københavns Lufthavn på at hente pigerne og følge dem til skolen i Hellebæk, hvor de skal bo de næste 7 uger. Jeg har altså sommerfugle i maven, og jeg har faktisk rejsefeber på pigernes vegne. Alle de indtryk, man får, det er jo en helt anden verden. Og jeg er så nervøs for, at de måske ikke kan lide at være her i Danmark. Hvis de vil tage en uddannelse, så skal de jo kun tale dansk. Og det kan de jo bedst lære her i Danmark. Hvis du sætter dig her, så kan du også kigge ud, hvis du vil. Ej, hvad er sjovt. Hvor er det her, når der er lækker en dag? Næste station, Helsingør. Toget kører ikke videre. Jeg er Mette. Hej Barbara. Ja. Ja, velkommen til. Tak. Hold dig hernede for inden. Nå, det var godt. Det er Aline og Joananvat. Er det rigtigt? Her i Danmark kommer der børn fra mange lande. Tintin, hun kommer fra Afrika. Ja. Fra Kongo. Jeg har på farve. Så hun har lært dansk i Danmark. Og det er ikke ret mange år siden, vel? Det er 2 år. Altså, jeg kan bare tage min taske, så kan jeg hjælpe jer med mig her. Det er værelse. Kan du forstå meget dansk? Hvis vi skal se for eksempel film. Jeg skal lige hvis jeg kan lade sig se. Hvis der den her, hvis kender det. Mang hilipet kimping at da atau kim isu at da ina kopi yang ina tamat sa cincin kawan jadi isu sumasik. Asam. Kalau mau okamnya? Ini napa melakukan kuni saya asing itu kau. Kalau muskan lima belas. Bisa ni asam? Om halv time, så siger jeg dig. Vil I ikke det? Vil I ikke det? Lad os se, vi vender. Kom ned og kigge. Hvad vil du gerne gå ned og kigge på? Ja, det er dejligt. Nå, hvem kommer først? Dig eller mig? Karen Grimstrup er lærer på skolen, og det er primært hende, der tager sig af pigerne i deres første tid i Danmark. I løbet af de næste par uger kommer skolens elever lidt efter lidt tilbage fra sommerferien. Sidste mukker. Med det udsat. Rar et dem. Se ud som i mig. Når man rafter med den lille sætter jeg over. Kisse jeg under et dapper. Kisse et dapper. Kisse et dapper. Mig er nemlig at jeg lander og brudt. Nogle af de hjemme, når der driver sig. Mange penge er mit dapper i sætter. Kisse jeg. Idän isä on itse ajatta. Ne runot pystyy eroon. Apukko tämä äkinen ajunutta, eikä tämä okarun niissä itse on rattannut. Israf mukakar itu kasih napa? Kisah enam. Sopai sih tu ni tak kau. Nej, tale til skor på de 2 telefoner I har. Hvad hedder hele hele tale til skor? Hvad? Det er ikke til at holde ud.
Masa isakan itu, aku nak kini sih, teman. Hej. Hej. Skal vi have dem der? Ja. Jeg har slet sådan, at jeg bruger mig sikker. Så vidt du sidder op i mig rette. Sådan man kan gøre det så bare, så at lige så at jeg nu også min nedbrugte dag i mig igen når jeg slår. Der er bedre gang gang med at sådan et eller andet nu er det der. Et par sanioner i der kæsset undok sinin er jo rådtes og gået. Nu er det. Der var det opdagelsen af sin egen toppe i sin egen sager jo i sit kanal. Der var det masse vok. I mig. For at tage jeg. Snarlig. Snarlig er så kæs. Tourisme. Narasu. Qit. Jok der var det qimmit allarnerut. Kemudian ayat pas. Ayat pas. Aku tu tak baca. Main di dunia tu je. Ayat ingin nolong tahu adua kejutan. Ayat ingin ayat tahu kemarahan tu apa sih macam aku tu tak baca. Nu skal du finde den praktikste. Main di inu kasih ni dan Man in katim ni piriya tuana. Iran ayogin ayo. Atuat ni piriya pesar ganget kang. So aslan semisa katim ganget semisa ganget atat mal tat tawaru naga katimil kisah iran naga katimil am kasunarat. Nerunang gila kan orang di sana tu, tahu kemeja top ikarat tu. Mana biasa idang ada orang nana upot, kiri mana rosu cik, sokotin apa sih tap, kami cing. Men vi har sikkert den magt i mit et andet opbrud. Hvis du tænker dig, så vil jeg simpelthen så kunne tænke en nik af mig. Når jeg er den, så kunne tænke en skrab i enge. Man kan også sige, at du har ret til at tage dig i din hjerte til dig. Jeg har sådan lidt sådan rigtig meget på mig. Ira kau tak makasa peluk. Makasa cinta Eropa man, ukir atas atau asingnya sih. Ada tak kau man atau kau ngarwami. Ukir atas nongat ya. Terima kasih nak saya pingira. De 7 uger næsten gået, og Jon Anwar og Aline skal snart vende tilbage til Nuatchak. Det gør de med blandede følelser og med masser af nye oplevelser og erfaringer i bagagen. Men den magtmænden i dag der er en opbygning, jeg kan den ikke sige længere, og man der er ikke for at se om kæsten at vende og gøre det nyt. Men den magtmænd er man nemlig en nordrup, og så er det ikke så sødt, at man nemlig en kæsten er der nu der. Ini unem minta usah tak, kan? Oh, wisat kita.
Ils ont fait une mission pour nous accompagner sur notre route de Brésil. Okay. En rigtig god rejse. Ja, og vi håber, vi ser det igen. Så vi ser det her i Danmark. Og muligvis kommer nogen af os op og besøger jer næste forår. Men det ved vi ikke helt, om vi når at skrabe penge sammen til. Så her er nogle billeder. Må jeg sige? De har fået 34 billeder af alt muligt, de har været med til, mens de har været i Danmark. Vi synger den første sang, der hedder Lay Down Sandy. Pigernes familie og det meste af Nuatchak er mødt frem for at tage imod dem. Halløj! Er det godt? Nu skal der slappes af, og alle oplevelserne skal fordøjes og deles med familie og venner. Det er blevet september. Livet går sin vante gang i Nuatchak og følger årstidernes skiften. Der fanges fisk og sæler, og snart bliver sommerens midnatssol erstattet af vinterens mørketid. Men for Juananuak og Alina er verden blevet større, og refleksionerne over alt det nye og overvejelserne om fremtiden er stadigvæk ved at tage form. Jeg
satte min arve op, da han begår, så vi satte sig med det. Jamen, alt det uninde grinden. Så der med, og så vi satte sig arve op, at orden. Sige, at jeg den magge mig, at du har gået sig sjov, og giv mig slutten nærmere. Jo, at nogen af sige, at jeg satte sig at du har en atlantis, ja. Du har tråd hukket. Også i en jævn, i en krop, i stokken jævn, i en jævn stand. Mulka, du har fjælgen, der er masin, og den makke, at du har gået sig sin nav. Nu er det, at vi så har jo rimakke sin nav, der er bedste ting, at du nu er en ældre, til at dække, nu er en rinde rundt. Der er jo nu nakke ting, der måtte. Idi sari si makacing ikat. Mange unge får børn tidligt og bliver i bygderne og lever det samme slags liv som deres forældre og bedsteforældre. Gabba holder fast ved sin beslutning om at blive en nuatchak og leve som fanger og fisker. Han har takket nej til muligheden for at komme på sommerskoleophold i Danmark, og har også holdt fast ved sin beslutning om at tage 9. klasse om i Nuatchak, frem for at flytte til Uummannaq for at afslutte folkeskolen. Jeg tror sådan en dreng som Gabba, der er så dygtig og ansvarsfuld og kommer fra en meget stabil familie, han har en god chance for at klare sig og klare sin fremtid med, som fisker og fanger. Men flere og flere unge i Grønland vælger at tage sig en uddannelse. Og Johan Anwar og Aline holder fast ved deres drøm. Aline startede i sommeren 2008 i 10. klasse på skolen i Uummannaq. Hun vil gerne på efterskole i Danmark næste år. Johan Anwars familie flyttede med hende til Uummannaq, så hun kunne følge 10. klasse uden at bo på elevhjem. Hun går nu på en dansksproget efterskole i Sisimiut, og har planer om at fortsætte sin uddannelse på gymnasium i Asiat.